Jeg går ind. What the fuck? Okay, holy shit. Du skal da også lige have en. Oh my god. Stop. Du må lige snakke lidt lige hurtigt. Nej. Skal man selv gå ind? Det er da bare mørkt her. Vi skal passe på med at tage den. Okay. Okay. Var der lige nogen, der nøs der, eller hvad? Ikke lad ham gøre det. Nej. Jeg så lige fucking Herobrine. Du så Herobrine? Jeg så no joke Herobrine. Og den tager dig først. Velkommen til din døde. Velkommen til dit. Jeg er så fucking cooked! Jeg vil ikke af med den her. Jeg vil gerne beholde mit skilt. What? Der er et casino! Hey, kan se. Gamba! Mathis! Gamba! Watch me. Oh my god. Se! De skal gå på 0. Magnus! Det er stadig lidt fordi, bare rolig. Du er bare en nøgle. Det er det eneste vi har. Der er Nej! Kom lige herover. Jeg gemte den her. Bare fordi jeg vidste, at der var en af jer, der var gamble. Og det her det er nok til, at vi klarer kodaen. Var det godt? Det her det er nok til, at vi klarer kodaen. Den her, du var kun 3 fucking scrap værd. Skal jeg noget drik, Mads? Det er godt, du kunne gøre det, Kasper. Jeg forudså det. Jeg er din far. Grotte! Åh nej. vi skal gå Jeg ind i er død, grotten. jeg er død. I har ikke lyst til at komme ud. Vent, er der noget ude for en tid? De skal bare ind hurtigt. Der kommer en af dem nu. Kæmpe maskine. Løb Megatron her. What the fuck? Wow! Jo. Åh nej. Nej. Hjælp. Hvad sker der, Knud? Hjælp. Hvad er der, Knud? Nej. Du skal ikke bare grine af mig. Oh man. Stop lige din flashlight. Never mind. Det kommer, Lasse! Oh shit! Lasse. Ja? Kast dem op. Hvad der fuck kan kaste? Så G lige snart du hopper. Lige efter du sådan... Du skal lige hoppe først, og så trykke A.
Jeg tror vi skal skrive. De er begge to fucking mimics, og jeg skal på. Ja, det er så. Oh my god, Herobrine! Hvad var det der fucking var? Hvad var der var efter jer? Alt! Alt. Hvad fuck Minecraft ild? Hvad? Hvorfor er der Minecraft ild? Det er det da ikke. Åh, Herobrine! Herobrine! Nå, jeg tror det er dig, der kan se ham. Please. Ikke mig. Please! Jeg tror, Please! jeg Please, tror ikke, Mr. at det er Brian. scenen. Jeg tror ikke, det Please don't hurt me, Mr. Brian. er det Brian. Nej, åbn døren! Nej. Nej. Åbn døren! Nej! Der ligger fucking meget loot ude foran, ude bagved Freja. Jamen prøv at se, prøv at komme med her. Prøv at komme her. Hvad er det der? Oh shit. Hvor du kan, ja. What the fuck? Hvad er det sidste, jeg finder? Jeg tror ikke, du skal parkere der, hvis der den lander igen. Skynd dig, skynd dig, baby! Skynd dig nu! Stop! Det kommer nu! Skynd dig! Skynd dig, Mads! Det kommer nu! Jeg kan ikke. Kør nu, for helvede! Jeg kan ikke køre. Skræb på koblingen! Kør! Hvordan døde du med det? Jeg glemte på kobling, hva'? Nej, hvordan døde du? Jeg glemte på Du mener, kobling, den var hva'? kobling, hva'? Hvad siger det betyde? Måske gav han for meget gas. Ja, jeg tror måske også, jeg gav for meget gas. Døde du til det? Ja, okay. Hvad døde du til? Jeg gav for meget gas. Hvad skal jeg prøve at fortælle mig, hvad det betyder? Hvad skete der der? Jeg krammer dit låntag. Hold. Stop! Mit phone har stop! Like, hvorfor er det altid den med så en altid What the fuck? Seismic activity. Jeg elsker animation. Tager mest damage, eller tager du mest damage? Det går derud. Hvad er det, der sker? Der er en kæmpe butterfly. What the fuck? Kyllingen er ikke. Er der nogen døde? Jeg ved det ikke. Du går bare. Der er noget deroppe. Pas på. Nej.ですよね。 Åh nej, når du... Åh nej! Jeg synes, det skal være for stille med sådan en vampyr. Chris, er du i live? Ja. Hvad der foregår? Men nok ikke meget længere. Hvad er det? Jeg kan ikke klatre. Nej! Fuck, den flyver. Hjælp! Hjælp!
Hjælp! Hjælp! Hvor skal jeg hen? Hjælp mig! Help me! Please! Please! Den er efter mig, bro! Ej, han bliver slået down. Han bliver slået down nu. Nej! Den er lige bag mig! Bare stå, tror jeg, Magnus. De er alle som Kan du tage døde. den der lort? What the fuck? Red Nest. Men her er Marken. Velkommen til. Wow. Oh my god. Det var en stor majs, Mark. Det er lige noget Rasmus, det her. Nej, I don't know. Altså sådan, jo mere jeg snakker om majs, jo mere synes jeg faktisk, det er næstigt. Kan du ikke lide den majs? Jeg kan godt lide Står man majs. ringer bare til. Står man ringer til. Jeg bryder mig ikke om at være majsdreng-status. Nej, det gør jeg heller ikke. Men jeg kan godt lide majs. Jeg spiser ikke særlig meget majs. Jeg føler, at jeg skal være sådan staunchly anti-majs nu. Ligesom internalized homophobia. Shit! What the fuck was that? Fuck was that? Vi er så købt. Vi er så købt. Den kommer hen til. Det er en hel kasse øl. Det er princippet nu. Den her kasse øl. Dude. Det er en minute to society. Ved alle steder. Beskyt den har på mit liv, bro. Ja. Men du ved alle steder. What the fuck? Bro! Hvad fuck er der herinde? Sloppy, man. What the hell are you doing, buddy? So, Oh, really going at the it? sloppy guy is here. Det er sloppy guys, skidt. Jeg kan ikke se noget. Right here. Det er lige noget, der kommer. Backwater gunkfish. Der.